YouTube. Hej. Prøv at gætte. Okay, jeg skruer lige lidt ned. Den har en hat på. Den er grim. Det er fordi, den har en hat på. Vi skal være få. Det er godt. Jeg tror nok, det er P eller O. Jeg kan ikke rigtig huske. Øjeblik. Jeg vil gerne lige have en hat på. Hvordan gør du det? Jeg trykker på H. Sejt. Nej. What? Prøv at se vores hånd. Oh my god. Favorites. Random hat. Så er vi smukke. Når vi dræber dyr, og så kan vi få deres hatte. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think okay, jeg stopper. Oh shit. Jeg kan prøve at gå ind i huset. Jeg vil lige hurtigt prøve noget her. Vi skal lige finde et mindre dyr at dræbe. Map in B. What? What? V. What? Oh my. Det vidste jeg overhovedet ikke. T. Okay, sejblad. Vi skal finde ud af, hvordan det er, man skifter. What? Hvor sejt, mand! Du holder A inde, og så kan du vælge den. Det lyder... Oh my god, det lyder scary. Prøv at gå ind i huset. Ja. Men først så vil jeg lige have en hat på. Fuck yeah. Yay! Vi er smukke nu. Boing. Okay, så er det A, man holder. Hej med dig, idiot. Gå ind. Ad! Og se hendes næse. Oh my god! Vi skal have noget træ. Det er så. Oh my god. Hendes næse slaskede. Hold nu op med det der Skype. Jeg tror, det er bare computeren, den får hele tiden beskeder på Skype. Ja. Mia Hagen. Se selv! Kokosnødder! Vi skal have de her kokosnødder. Og de her, de er også mega grimme, synes jeg. Kokosnødder! Kokosnødder! Ja, kokosnødder. Jo, kan man ikke æde dem? What? Jo, man kan ikke æde kokosnødderne. Så er det dumt. Men hvis man ikke kan æde det, så er det dumt. Og hendes Minecraft skal genstartes. Aha. Ja. Tredje ser sejt ud. Ja, det gør faktisk lidt. Tænk, hvis hende der heksen fulgte efter dig. Det tror jeg faktisk nærmest, hun gør. Se, hun er derovre. Hendes næse er mega grim ud. Ja, hendes næse slaskede. Okay, vi skal have det her. Lav træsvær, og så dræb dem. Okay, og så bliver vi til en heks. Nå jo, for pokker da. Selvfølgelig.
var min idé. Ja. Hvad? Kan man ikke blive andet end dig? Jo. Nå. Fucking heks skal dø. Oh. Hvad var det nu, man skulle holde inde? Den her. Okay, gå over til heksen og... Yes! Yes! Den er også mega grim. Oh my. Dø! Hendes næse slasker stadigvæk. Oh my. Dø! Dø! Oh shit! Vi er grimme. Oh my. Må jeg se? Oh fuck. Oh my god. Ew. Oh ja. Okay, vi skal lige være os selv igen. Og så kan vi ikke blive til en heks igen. Det er så ærgerligt. No, sorry. Oh. Det er godt. Nam, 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 nam. Hov, hvad siger tiden? Hvad er tiden? Det er også lige meget. Ja. Okay. Jeg bare vent. Ej, vi siger bare farvel nu. Farvel! Men det stopper ikke videoen. Nej. Hvad? Jeg dræbte sgu da lige et får. Jeg dræbte lige et får. Okay. Nej. Jamen. Så sker der overhovedet ikke noget. What? Jeg tror... Det virker sgu ikke. No. Oi. Nå. Oh, that's beautiful. Prøv min ko. Oh yeah. Endelig. Oh shit. Nu er vi søde. Hvorfor hopper du ikke bare? Ja? Okay, det var lige Victors mor. Vi skal have den der hat. Dø! Den var nice. Ja, den var. Vi skal ikke være os selv, vi skal være en ko. Nå, det kan vi så åbenbart ikke. Mip. Mip, mip. Jeg forstår det altså ikke, det her. Måske kan vi ikke blive til et får mere. No. What? Okay, men vi skal altså have... Hvis vi ser et dyr med en hat på, så skal vi dræbe det. Direwolf 20. Okay. Jeg glæder mig til, når det bliver nat, fordi så skal vi bare være forskellige mennesker. Ja, men hvilken hat skal vi så have på? Overdose. Direwolf, skal vi ikke have den der på? Okay, den er nu, du. Ej, jeg kan godt lide den der. Så tager vi den. Okay, så tager vi den. Vi skal da også lige... Sejt, nu er den... Den er sej. Ej, ja. Så lad os tage den. What? Nå, vi har den på. Godt nok. Ja. Nu er vi søde. Nom. Jo, vi kan ikke æde dem. Nom. Hvor man kan plante dem. Ja, det kan man så. Nå, men vi skal altså ikke bare koncentrere os om alt det der andet, man kan. Vi skal også have hugget noget sten. Ja, det er vigtigt. Yes. Lige nu, der leger vi bare, at det er Minecraft. Okay?